Den er jo nem at betjene, fordi du har kun 2 joystick. Altså den ene kører du frem med, og den anden kører du tilbage med, og lige så højre og venstre. Og har man prøvet at køre en radiostyret bil for sin søn eller datter, eller hvem nu der har han, så er han næsten lige så nem at køre med. Jeg mener, den lever op til forventningerne. Maskinen findeler plantematerialet væsentligt bedre, end vi kan med buskrydder, så vi får en meget bedre omsætning af materialet og et meget pænere arbejde deraf. Maskinen er også stærk, så ture og så videre, de bliver knust, så næste gang man kommer, har man meget med jævnere overflade at arbejde i og kan løse opgaven hurtigere. Så vi er rigtig glade for den i Danmark, og det er kunderne også. Vi hører flere af dem, der er tilfreds med det og positivt overrasket over det stykke arbejde, den kan lave. Så kunne jeg faktisk køre med den. Og efter et par timer, så var jeg faktisk rimelig til at køre med den, føler jeg selv. Her skal man bare gå og koncentrere sig om at holde tungen lige i munden. De andre steder, der skal man koncentrere sig om flere ting, også holde tungen lige i munden, men ikke rende og falde. Der er mange ting, man er slet ikke så træt på samme måde, som når man har gået og buskryddet en hel dag på skråninger. Der er man træt i arme og ben, og særligt benene. Og i overkroppen og i ryggen, altså over det hele.